Hej, jomfru. Så blev det år 2019, og du er sikkert rigtig spændt på, hvad jeg har fundet ud af til dig her i januar måned. Jeg har valgt at gøre det helt anderledes, så jeg har skippet januars læsning for at give dig et års horoskop for jomfruen 2019. Du får et kort og et godt råd med på vejen for hver måned i 2019, og jeg slutter selvfølgelig af med en krystal til dig. Lad os komme i gang. Jeg vil lige sige, at den her video selvfølgelig gælder jomfruen, sol, måne og ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se din ascendant og månetegn, fordi at nogle perioder vil de altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Den første måned, at du træder ind i, kære jomfru, det er januar måned, og januar måned kommer med 6 mønter, og 6 mønter handler om at se tingene fra et andet perspektiv. Vi har den her mand, der er halvdelen af vel lidt præsteagtig, vil jeg sige. Han står i hvert fald og kigger på den her landsby, så du har altså øje på, på din situation i et større perspektiv. Du ser tingene i en anden vinkel, end du plejer at gøre, og tingene viser sig altså til at have en positiv balance, særligt omkring din økonomiske tilstand. Når vi har mønter, så handler det altså også om vores helbred, så det er ligesom om, at dit helbred ændrer sig til det bedre i januar måned. Det gode råd, det er, at du skal tage lederskab over dit liv. Du skal altså simpelthen finde balancen i dit liv, og så skal du tage styringen, sætte dig bag rattet og føre dig fremad. Når du kommer til februar måned, så har du altså lykkehjulet, og lykkehjulet kommer med lykke, og det kommer med forandringer. Du kan ikke undgå, at der kommer forandringer. For nogle af jer, der sidder derude og ser den her læsning, der handler det altså om en ny partner, der kommer ind, for vi har to personer, der står og beskuer det her jul. Så det handler altså om forandringsprocesser i februar måned. Der er altså nogle nye ting, der kommer til at vende tingene helt på hovedet, og positivitet kommer altså i den grad ind i dit liv i februar måned. Det gode råd, det er magic. Og hvad står der her? Make a wish, believe in miracles. Magic surrounds you. Så magi omringer dig. Du er en heldig fugl, og tingene lykkes i den grad for dig. Det er ligesom om, at der bare er noget magisk over situationen for jomfruen. Når du kommer til marts måned, så har du 10 svær. Det handler om tankemøller, det handler om tunge tanker. Det er ligesom lidt svært at komme videre i livet. Der er noget, der har overrasket dig. Der er noget, der har taget dig med storm. Det er nærmest som om, at tæppet blev revet væk under dig, og du får det her angstanfald. Men det er i hvert fald, det er tungt, det er svært at komme videre. Det gode, når vi har 10'er, det er, at det er en afslutning. Og hvor der er en afslutning, er der altid en ny begyndelse. Så ved, at selvom marts måned bliver lidt hård for dig at komme igennem, for der er rigtig mange tanker, og det er ligesom svært at abstrahere fra de her tanker, så ved, at det er en proces, du er igennem, en helingsproces, og den var ikke ved for evigt. Det gode råd, du har fået, det er miracles, og mirakler kommer altså også til at ske for dig, men det føles bare ikke sådan, når du kommer til marts måned. April måned, der har du 5 mønter, og 5 mønter er det her kort, der handler om, at du føler dig lidt alene, du føler dig udenfor. Det er ligesom svært at være dig. Vi har, det ligner næsten et juletræ i det her vindue, og vinduer er nye begyndelser, men du har altså modstand på den her nye begyndelse. Du vil rigtig gerne tage initiativ til det her nye, det skal ske i dit liv, du ved bare ikke rigtig hvordan. Og du kæmper med dine tanker så meget, så det næsten er, at du får hovedpine. Du kan se, hvordan manden han tager sig til hovedet. Og så har vi altså, vi har lygten hernede, men den har du ikke fokus på. Og lygten, den er der ellers for at guide dig og vise dig vej. Så selvom der er nogen, der hjælper dig i hele den her proces, så ser du det ikke, du hører det ikke. Du er så meget i dig selv. Og mit råd til dig, det er simpelthen at,
Selvom du ikke har lyst til at deltage i sociale arrangementer, så gør det alligevel. Du har godt af at komme ud blandt andre, for du føler dig altså ensom og primært omkring dine tanker, når du kommer til april måned. Det gode råd, det er, at du har fået kortet Beloved. Prepare for your life partner. Romance is returning to your relationship. Believe you are lovable. Så hele det her med at stole på dig selv og hele den proces, som du går igennem, kære jomfru. Ved, at du er elskværdig. Du er værd at elske. Og åbn dine arme for det her nye menneske. Den her nye person, der er på vej ind i dit liv. Uanset om der er tale om en ny partner, eller om der er tale om et nyt venskab. Men der er altså en, der virkelig forsøger at skubbe dig i positiv retning. Når du kommer til maj måned, så ændrer tingene sig ligesom for dig igen. Du har 8 bære. 8 bære handler om at forlade en situation, fordi det simpelthen ikke virker for dig. Det er blevet for trist, det er blevet for hårdt, det er blevet for svært. Så du begraver det gamle, og så går du mod nye horisonter. Du går ud mod solen, og solen den bringer glæde, harmoni og lykke. Så du vender dig altså mod det positive. Du vender dig mod håbet. Du vender dig mod den her nye begyndelse med glade varme, glade arme, skulle jeg til at sige, og omfanger livet igen. Fordi nu har du har i den grad brug for at finde ud af, hvad skal du fylde dit liv med, fordi det er simpelthen blevet for deprimerende. Altså, der er jo heller ikke nogen, der kan holde ud og være i den her tilstand i alt for lang tid. Så det er ligesom om, nu tager tingene en drejning mod det bedre for jomfruen, og du viser i den grad, hvor modig du er, og hvor modig du er til at påbegynde de her nye begyndelser, også selvom du ryster lidt i bukserne. Og det er helt okay. Og det åbner sig så for nogle nye muligheder, fordi når du kommer til juni måned, så har du bærenes S. Juhu! Bærenes S, det er det her kort, der handler om new romance, ny romantik, nye begyndelser. S'er er altid en ny begyndelse, men det er kærlighedsmæssigt, fordi bære handler om at kunne bære, rumme, containe. Og du står selv i midten af det her bære, så du er i den grad i centrum i dit liv igen. Du tager magten over dine egne følelser, og du begynder at yde dig noget mere egenomsorg og noget mere glæde. Og for nogle handler det i virkeligheden også om, at der kommer en ny partner ind i dit liv, der hjælper dig til at have noget mere selvrespekt og noget mere egenomsorg. Og vi har alle blomsterne hernede i bunden, og blomsterne, de symboliserer altså den her udvikling, som vi gennemgår rent menneskeligt. Så du blomstrer virkelig, når du kommer til juni måned. Det gode råd, det er altså ret vildt. Der har du fået rebirth. Så virkelig det her med, at du genopstår. Du vasker tavlen ren og begynder hele den her nye begyndelse og finder virkelig ud af, hvordan du skal implementere dig i hele dit liv, så du kan mærke den her glæde igen ved livet. Når du så kommer til juli måned, så begynder det sjove at ske, fordi du har 10 bære, og 10 bære, det er glæde, harmoni, lykke, det er det her partnerskab. Det er det her med, når vi tager hele familien, også den sammenbragte familie i Legoland, og vi bare har det skide hyggeligt, også selvom at vi skal spise hjembragte sandwicher og sodavand, fordi vi ikke har råd til at købe i caféen. Men det er hyggeligt, det er rart at være sammen. Det er lykke, det er glæde, det er harmoni. Og det er det her med, at der virkelig er vækst for tilværelsen. Så du går virkelig fra, at i starten af året, der synes du, det hele er noget suck, og du har ikke lyst ved noget, og der er ikke noget, der vil noget som helst, og det hele det er bare pisse træls. Og så vender det sig til, at nærmest sådan en 180 graders vending, hvor det hele det bare er super nice. Altså det er så fedt, at du kan nærmest ikke få armene ned. Og særligt når du kommer til juli måned, så begynder det sjove at ske. Det gode råd, det er goddess. Så husk at behandle dig selv som den gud eller gudinde, som du nu er. Og yd dig selv med den her egenomsorg, for det booster dig i positiv retning. August måned. Der ser du tingene i et andet perspektiv. Det er stadigvæk lyst og mørke, eller positivt versus negativt, men du ser det i et andet perspektiv, hvor du ikke rigtig
Du har ikke nødvendigvis din egen, altså du er ikke selv følelsesmæssigt involveret i hele den her forbindelse, men du kan ligesom godt se den her periode, du har været igennem, og den her udvikling, du gennemgår. Og det hjælper dig virkelig mod nye horisonter. Brug din fantasi den nærmeste periode og spring ud i de her nye begyndelser. Når du kommer til september måned, så har du stjernen, og stjernen handler om at ønske, hvad er det, du ønsker at opnå, så får du det altså i september måned. Vi har de her, hvad hedder det, krukker, som vælter ud med vand, det følelser. Så det er altså, september måned er altså også en særlig følsom måned for dig. Men det er altså måneden, hvor du bliver bedre til at formidle, hvad du føler, og hvordan du har det. Du bliver bedre til ligesom at sætte ord på over for andre. Og hele hele dit netværk og de relationer, du har, de bliver i den grad styrket i september måned. Sanctuary er det næste kort. Take time out from the world. Spend more time alone. Meditate or go on retreat. Så det her med, husk at trække stikket og gøre nogle ting, der er godt for dig, uanset om det er at tage alene i sommerhuset og læse en god bog og slukke din telefon, eller om det er at fylde badekarret og sidde derude med en flaske vin og nyde det helt alene, eller om det er at sende børnene på ophold hos bedsteforældrene, så du kan få den her pause. Men det er rigtig vigtigt, at du husker at tage den her pause for dig selv. Så kommer du til oktober måned, der har du tre bærer, og tre bærer handler altså om partnerskaber. Det handler om lykke og glæde og det her, de her nye begyndelser, fordi, og jeg siger nye begyndelser, fordi de har de her hvide glæder på. Der er altså vækst, når du kommer til oktober måned. Der er nye venskaber, der er på vej ind i dit liv. Og jeg har altså også lyst til at sige, at festlige begivenheder, uanset om der er tale om bryllup, om der er tale om en fødsel af et barn, eller om det er en rund fødselsdag, havefest, you name it, men der er i hvert fald en festlig begivenhed, når du kommer til oktober måned 2019. Det er en positiv måned, du boostet af energi, og du har det bare rigtig fantastisk. Det er altså også måneden, oktober måned, hvor der er, du virkelig mærker den her balance inde i dig manifestere sig, og du kan vise verden de her fantastiske egenskaber, du besidder rent menneskeligt. Når du kommer til november måned, så har vi The Emperor, og han sidder altså her på hans stol. Det første tegn, det er solen. Solen kommer med glæde, harmoni og positivitet. Vi har månen herude, og månen kommer med det her med at selvreflektere. Så du går altså i tænkeboks. Du går i tænkeboks igen, og det handler rigtig meget om, at det er for at undgå, at du ryger tilbage i dine gamle negative tanker. Du går i tænkeboks, hvordan undgår jeg at komme tilbage til den her situation? Så der er altså, der er noget remodelisering i forhold til den måde, du ligesom opbygger dig selv på i november måned. Du ser tingene i et andet perspektiv. Du er ligesom lidt tilbagetrukken, fordi det er nærmest som om, at han sidder ude i en grotte og kigger ud mod verden. Men du er i den her lidt indsluttet periode. Det er du altså udelukkende kun for at få den her flamme igen, for at få den her følelse af at få gnisten til livet igen, fordi den vil jo gerne, eller ikke igen, du vil gerne beholde den, og du vil gerne undgå, at du kommer tilbage til det gamle mønster, så du begynder ligesom at finde ud af, hvordan skal du beherske dig i forhold til din egen selvudvikling. Jeg håber ikke, det var alt for meget plader, men at det gav mening for dig. Det gode råd, det er hope,
så ved, at der er håb forud for dig, at tingene lysner altså, og det er en god plan, du i det øvrigt har lagt for dig selv. Når du kommer til december måned, så har du fået kortet The Lovers, og The Lovers handler altså om en soulmate-bånd. Og soulmate, som sagt, det behøver det ikke altid at betyde, at du har mødt din eneste ene. Det kan lige så godt være en bedste kammerat eller en bedste veninde, men den her forbindelse, hvor man virkelig forstår og mærker hinanden, de her bånd, der er så tunge. I det her tilfælde, der har vi en kvinde, som er, det kan I ikke se på den, jeg vender det lige om, hun er hvid og har et sort ansigt, og ham her, han er sort og har et hvid ansigt. Så hele det her med, at man altså er connected til en højere enhed, det her med at føle den her passion, det her med at blive forstået, blive rummet for det menneske, som du er, og det her med ikke at skal være alene med alle de her tanker. Tanker, det er i det hele taget noget, der fylder rigtig meget for jomfruen for for år 2019 i alt almindelighed. Du kæmper rigtig meget med dine tanker, og den her måde, som du anskuer livet på. Og i december måned, der møder du altså en, eller genfinder flammen til en soulmate, som du har kendskab til. Og så skal du altså på adventure, du skal altså på et eventyr, du skal altså ud på nye begyndelser. Måske du endda tager ud og rejse, når du kommer til december måned. Du trænger i hvert fald i den grad til, at der skal ske noget nyt, for det har været et langt og spændende år. Det er den krystal, jeg har trukket til dig, som du skal styrke dig, eller kan styrke dig på i 2019. Det er en kajanit. Skab tid til at pleje dig selv. Det er essentielt, at du tager dig godt af dig selv lige nu. Så sæt dig selv op på den her piedestal, fortæl dig selv, hvor fantastisk du er, for du er intet mindre end fantastisk. Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang, kære jomfru. Jeg ønsker, du får et helt igennem fantastisk år 2019. Følg med her på siden, for jeg vender tilbage i februar måned. Kan du have det godt? Hej!